Velkommen til Godnathistorier for børn. I denne historie er Geo i skoven, da han pludselig falder ned i et hul. Geo rejser sig op og ser, at han er kommet til Monsterland. Han møder et rigtig sødt troldemonster, der viser ham vejen hjem igen. Nu skal du bare høre. Bamsen Geo er ude at gå en tur i sine nye, gule gummistøvler. Det regner en smule, og der er små vandpytter alle vegne. Geo elsker at hoppe i vandpytterne, så det plasker ud over det hele. Han er på vej til skoven. Træerne står så tæt i skoven, at regnen næsten ikke kan komme igennem. Der kommer kun små regndråber en gang imellem. Geo kigger op mod toppen af træerne. Der er meget højt op. En enkelt regndråbe drupper ned på Geos næse. Uha, det var vådt, siger Geo. Han ryster på hovedet for at få vandet væk fra sin næse. Han ryster hovedet så meget, at han bliver helt svimmel og vælter ned til siden. Pludselig er der ikke mere jord under Geos fødder. Han falder og falder. Men hvor falder Geo hen? Geo falder ned i et hul. Der er helt mørkt i hullet, og Geo kan ikke se noget. Han er landet i en stor bunke blade, men har heldigvis ikke slået sig. Han finder hurtigt ud af, at han ikke er i en rigtig skov mere. Geo er ikke bange. Træerne ligner malerpensler. Stenene er helt bløde som skumfiduser, og blomsterne har sjove øjne. En fugl flyver forbi Geo. Men hov, det er jo en mus med vinger. Geo synes, det er så sjovt, at musen har vinger, og løber efter den hen til et af malerpenseltræerne. Han sætter sig ned. Hvor er jeg henne? Spørger Geo sig selv. Han lukker øjnene og håber, at han er tilbage i hans egen hyggelige skov. Da Geo åbner øjnene igen, står der noget stort foran ham. Hvem er du? Spørger Geo. Tingen foran ham er kæmpestor. Men Geo kan se, at den slet ikke er farlig. Den har horn og hale, tre øjne og ingen næse. Geo synes, at den ser rigtig sød ud. Jeg er et troldemonster, siger den. Hvad laver du her i Monsterland? Troldemonsteret hjælper Geo op at stå igen. Jeg faldt ned i et hul i skoven. Og da jeg åbnede øjnene igen, så var jeg her, siger Geo. Kan du hjælpe mig hjem igen? Troldemonsteret tror ikke, at Geo kan komme op gennem hullet igen. Men heldigvis kender han en anden vej. Men først skal de helt over på den anden side af flødeskumsbjerget. Troldemonsteret vil gerne hjælpe Geo hjem. Og så begynder de at gå. Geo synes, at Monsterland er meget flot, men også lidt mærkeligt. Alt er anderledes her. Der er kakaomælk i søerne. Der gror legoklodser op af jorden, og skyerne på himlen ligner risengrød. Lyden af kakaomælken i søen gør Geo helt træt. Han står lidt og lytter til den rolige lyd af kakaomælk. Troldemonsteret fortæller Geo om Monsterland, mens de går mod udgangen. Den fortæller om sine monstervenner,
som bor i huset lavet af skumfidussten. Geo synes, det lyder hyggeligt, og troldemonsteret virker rigtig sød. De har gået meget langt, synes Geo. Men nu kan de langt om længe se flødeskumsbjerget. Troldemonsteret fortæller, at udgangen er på den anden side af bjerget. De laver en tunnel i flødeskumsbjerget, så de kan gå lige igennem. Ude på den anden side af flødeskumsbjerget finder de en dør. En rigtig gammel dør, lavet af træ. Troldemonsteret åbner døren. Og Geo kan se den rigtige skov. Tak fordi du vil hjælpe mig hjem, siger Geo til troldemonsteret. De beslutter at være venner, og Geo lover at komme på besøg igen. Geo vinker farvel til troldemonsteret og går gennem døren ud i skoven. Det regner stadig lidt i skoven. Geo synes, at det har været så sjovt at være i Monsterland. Men nu er han blevet træt. Og derfor begynder Geo at gå hjem. Geo ligger sig i sin seng med dynen helt op om ørerne. Han vil aldrig glemme Monsterland og sin nye gode ven. Han gaber og lukker øjnene. Og som altid hører han sin yndlingssang. Det har været en god dag.